Hej. Jeg har valgt at skrive min DHO i historie, og jeg har valgt grundloven 1849 som et emne. Her har jeg altså tænkt mig at undersøge, hvorfor vi fik grundloven og hvilken betydning den fik. Og i min opgave vil jeg komme ind på emner som nationalisering og demokratisering. Jeg har valgt at skrive om grundloven, fordi det er et stort emne, hvor der er meget at undersøge og meget at sige om det. Og så synes jeg, at det er et vigtigt og interessant emne. Eller ja, det er i hvert fald en vigtig del af dansk historie. Og så, hvordan og hvorfor fik Danmark grundloven i 1849, og hvilken betydning fik den efterfølgende for det danske samfund? Sådan lyder min problemformulering indtil videre. Ændrer nok lidt i den, men siden er det indtil videre. Så først har jeg tænkt mig at finde nogle årsagsforklaringer til, at Danmark fik grundloven. Og så har jeg tænkt mig bagefter at skrive, hvilken betydning grundloven fik. Når jeg kigger på årsagsforklaringer, vil jeg først se på revolutioner rundt omkring i Europa. Og se, hvordan de påvirkede, at vi fik grundloven. Og så vil jeg se, hvad der skete i Danmark med fokus på bønderne, hvordan de havde. Og så, når jeg kigger på, hvilken betydning grundloven fik, vil jeg lægge vægt på, hvorvidt vi fik demokrati med den, og jeg vil så undersøge demokratiske træk i grundloven ved at finde uddrag af grundloven for 1849. Og så vil jeg undersøge, hvorfor der skete en fredelig bortskaffelse af enevælden, når der rundt omkring i Europa er sket voldelige revolutioner, hvor statsoverhoveder er blevet dræbt og henrettet. Ja. Og jeg vil også analysere alle de her begivenheder. Så vil jeg komme ind på de revolutionære strømninger, der kom til Europa, både fra rundt omkring i Europa og fra USA. Og så vil jeg diskutere, hvilke demokratiske træk, jeg vil undersøge, hvordan de nationale demokratiske frihedsfølelser kom til at påvirke Danmark og herredømmet. Så vil jeg gøre rede for, hvem Frederik den 7. var, hvilken betydning han fik for Danmark osv. Og så vil jeg også finde ud af, hvilke politiske partier, der havde magten i Danmark, eller havde mest indflydelse, og hvad deres holdninger var. Og så vil jeg se den politiske udvikling, hvordan jeg vil kigge på det liberalistiske syn, på enevælden og på demokratiet,